Damer og herrer, klokken er så småt begyndt at blive 10. Det betyder, at vi også så småt skal begynde at gøre klar til dagens stævneafslutning her lørdag og tredje dag til Danske Mesterskaber 2023 her på langbanen. Det var en fornøjelse at se finalens afsnit i går. Jeg håber, vi her til morgen igen skal have nogle svømmer, der skal kvalificere sig nogle rigtig gode tider. Hvilket også betyder, at vi selvfølgelig får et rigtig godt finaleafsnit igen i aften. Det tør jeg næsten godt love. Det håber vi i hvert fald rigtig meget på her. Igen i dag har vi altså nogle af et dommerteam, der er gennemgående, men vi skal stadig lige hitte på dem i dag også. Overdommerteamet, det består for damesiden af Henriette Solberg. Og herresiden, det er altså Lene Madgaard. I starterne har vi også to styks af, også to yderst kompetente styks. Damesiden, Henrik Brun Jørgensen. Og herresiden, der er det Hans Henrik Ottesen. Vi har selvfølgelig også nogle lokale stævnemedlemmer fra Aalborg Svømmeklub. Se, en af dem står over i hjørnet. Jan, Odin og Per Britta er dem, der går og skifter lidt til trolden. Svøm Danmark har stadig deres faste stævnemedlemmer ude her. Peter Møller og Jensen. Og så heroppe sidder min kollega Stefan med jer, og vi skal guide jer igennem de næste lille time her til indledende afsnit, så selvfølgelig også de næste to dage. Men tilbage til svømning, og her ved jeg Stefan, han tager over, for vi skal til svømningen. Ja, og vi skal starte med løb nummer 22, 100 meter fri svømning fra damer, der er vægt over 4 heats. Og det første indledende heat står altså klar. Vi er klar til start her kl. 10.
Skal vi altså modtage de sidste finaledeltager. Og indtil videre så skal man altså være knudet for at kunne komme blandt de 8 bedste. Lad os se, hvordan der er disponeret. Vi har altså hurtigt knudet her. Det ligger alle fra Aalborg 68. Altså, godt et sekund efter Elisabeth Elis forkommende hit, var en af de sidste 15 meter her til indføring på bane 4. Det er altså, at vi bruger sol på Aalborg, flankeret af sine holdkammerater. Der kommer altså ind her i 56.99, at vi bruger sol. Thank you.
Og vi har så her den første herre i vandet, og det er faktisk ufægt tid, vi kan tænke op. Jeg ser det til at falde jer tidligere til det her skrevet, der er ikke overraskende balancer. Så skal vi de første 51 første 50 meter. Vi skal også have mænd her på bane nummer 7, 52, 33, altså heller ikke en langsom tid. Tilmeldt i 56 er tilmeldt en ny tid, så det er også derfor, vi har mulighed på yderbanen lige så hurtigt. Og igen har vi så gengang fra aftens holdkamp. Ind på den her fire plads, vi prøver at have haft, og så kan det lidt at se, efter de var de to her, der var ledersvømt med 50 eller under i går aftens. I hvert fald to her, der skal se i aftens. I den aften, jeg håber i hvert fald, at det er gode de strukturer, der sådan der i gamle Jeg tror 6, 7, 8, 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
til Patrick Frederiksen. Så får vi altså skudt gang i 24-400 meter medley for damer. Thank you.
stadigvæk Marina, der altså vinder først her i 46.06. Men så har han en Nicoline fra Aalborg, der står ud på vægen 7 sekunder sejr. Op i feltet vinder han i anden position. Har altså næsten et sekund ned til Josefine. Det er altså bare Josefine Vejer, sindssygt for Gentofte. Ganske rigtigt. Her er altså Laura og Josefine, svømmer så op i anden og tredje position. Hvor er der? En halv sekund mellem dem. Og lad os så se, hvem der kommer stærkest ud fra rødsvømningen. Det er Marina i front. Med adskillige meter. Sæt afsted. Bag dem, der har vi altså guldvinderen fra 200 meter letlægning fra Karoline Kjeldslev. Ligger her på bane nummer 5. Men lad os se, hvem der tør at give det hårdeste ud af her på denne. Det er altså Mie Borgsgaard, der altså vinder først efter de første 50 meter. Vi er der altså også en anden sølvmedalje på 200 meter og en
fordi den skal vi eller i anden position, og så ser vi bare det tredje. Altså 100-delen, der spiller Vanda og Thea her med vending til de sidste 100 meter. Og hvor de stod på sin sidste 50 meter, altså her via Borgsborg. Karoline Kjeldstrup vinder godt 5 sekunder efter Mia.
det første herreheat, så det vinder 400 meter vægtlig, selvfølgelig også den her gang for herren. Nede i vandet har vi faktisk også to af de to på Arktis svøm, 200 meter vægtlig, altså en halv distance, hvor at alt fra Arktis Kogård på bag nummer 4, han løb med sølvplads, og stedet Arneskov på bag nummer 3, han fik en tredje plads. Det gjorde vi endda i 22.07 og 22.05, de to herrer. Så har vi en diskvalifikation, det drejer sig om løb nummer 24 i nummer 2, bane nummer 7. Altså til 24 i 2, bane 7, og også er deres nummer 6-4, og en fortsat bevægelse til 150 meter. Og de her to herrer, som vi håber, at jeg skal se igen i aften, så gør godt lidt til, at det er sådan nogle, der er tilmeldt hurtigst, at Dragos Kogold er tilmeldt som den anden hurtigste her i 200 meter. Heller ikke overrasket, for han tog sølvmedaljen i går.
over til nærsætning i det her lige nu sker, og Mathias passer til Jorgen Mathias person, som jeg nok ikke har lige før taget det danske mesterskab i går, så kom jeg med i 2004-69, og så der Jorgen Sker var løbet med Morgensundvalget. De to her, Mathias og Jorgen, de var også i duet til Danes Show tidligere i år. Og her var det igen Mathias Christensen, der løb guldmedaljen i år i det danske mesterskab, hvor man ikke stemte Danes Show. Men dog en guldmedalje. Det er vigtigt for herrer, der ikke er helt så hurtigt muligt, som de var finaleafsnittet i tilbage i dag i Europa. Altså her, hvor de skal få mod hinanden tidligere over, skal få hurtige tider væk for os. Mathias Christensen, det er lidt op her fra dag i Europa her tidligere over. Ja, det er også, når de især nu her har flere af de her mesterskaber i bag sig. Masser af den her rutine, ofte også i de her og Mathias Christensen, han skal vist ikke frygte for, at han nok skal have væk 4 igen i aften. Noget kan godt tyde på, at han skal gå her fra Aalborg og hjem til Picasso med en titel som mætlig kokker, og med det er 200-400 meter mætlig. Vi skal til løb nummer 66 meter brystning for damer, hvor vi altså har to indledende heats.
75. To hundredel foran med spinde. Og så skal vi have taget det i sidste. Sidste heat, der er sat tid om 32.7-32.6, og lad os så se, hvad det kan blive til her. Vi har altså Bangladesh's Moises, din etaber fra 31 på bane nummer 4. Og så er der følgevinder på 100 meter. Ja, i stedet Nielsen afslutning på 32.47. Første hit er den her vandstakse i brystløbning af sekund. 17.50 bliver der vel altså virkelig noget, der er fra at gå for hurtigt. Men tag over bag 4, men er lige nu rettet, hvis vi skal gå 3 her i år. Nok her, vi skal se i aften. Der ses foran til det her, vi her. Vi har skal tag over 29.27 fra morgens afsnit her. Rufholm og Kasper Mørk Hartington. Og så gik pladsen her, og der var mange hjælp. Nummer 1 er den, når jeg forholder Jonas Krav fra hjælp, der ligger på base nummer 4. 27.85, det er det her, det er simpelthen. Det er fordi, det er det ene, jeg forventer, at I må starte med at have
fat på julemarkedet. Men lad os se, hvad han, så er det lige med om, at vi har på morgenstund, hvad han lige skal markere. Det her, så jeg tror, jeg er 28.06. Og lige på plads, at vi sælger på 24.86. Og så plads, at det lige er så 31.22. Det var altså 3 hurtigste herre her, og her går vi hurtigt til årsæt. Nordskav, 8.76 her, morgenstund er klar hurtigst. Dermed bevæger vi os videre til nummer 28, 50 meter rygsvømming for damer. Og der skal vi altså have fundet finale deltager for de her 4 indledende heat. Og 3 svømmer er altså klar her til heat nummer 1. Vi svømmer så helt her i skrædderen 0-0. I en ny hurtigstid til skyder vi altså tredje helt af sted, og vi har så fået Amalia og Caroline, der sidste år begge her medaljer vinderen, det var Caroline sidste år, og Amalia fik bronze. Og det er også den her kæmper sig hurtigst af sted. Vi får altså Caroline Sørensen ind her i 9.88.
Kan også få her fra det sidste af det, der hedder Heels. Det er ikke overraskende, at Victoria Jacob altså kommer hurtigt ud efter udsvømning. Lad os se. Mange af de her kvinder altså kom kæmpe sig til en plads i finalen. Hun i siddet til 29.88. Vi har altså Erik Sperger i 59. Så er jeg i 30.1 og Emma i 30.22. Første lige herrens 50 meter rygsvømning. Og lige skal vi altså også et indslag fra de første her, de første tider, der skal videre til aftens finaler. Det bliver først på bane nummer 4 stående, bold i ballonen 27-64. Vi begynder med at se nogle af dem, vi også så i går 100 meter ryg. Så for Jørgen Sandløb i stykkenheden her, så er det Sakari Olsen, han løb altså det guldlande og det danske mesterskab i år. Nok også nogle herrer, vi skal se i aften, og lad os vende blik mod scorebordet, som får et indslag her, plads til Sakari Olsen. 26.48. Og så er det lidt bladet. 26.98. Og Gustav Jørgensen, 27.74.
skal vi også have de sidste finale fordelende indslag. Og heller ikke lige overraskende, så er en rigtig spændende glad sang. Frederik Kjellet Jens, 26-88, passer det af på 27-08. Og så ude bag nummer 2, vi skal lege bare der. I 38-28-34. Og vi kan se videre herfra de indledende af det tredje plads, Lexi Karthavnsen, der løb med den hurtigste tid, når han skal til at spille videre til jer. Og lige inden vi går videre til det næste løb her, som er løb 42-50 meter frisvømning og bare, så skal vi lige holde en lille kunstpause om, men vi skal lige have alle svømmere klar. Før vi kan starte helt. Så der går lige en lille tid, eller to, før vi starter. Og mens vi lige får alt klar, så kan jeg lige annoncere, at tidsplanen for jer, den er ret god på nettet, så den er offentliggjort inden på svømmeture. Men vi starter B-finalerne i aften kl. 17.00, og så starter vi A-finalerne 17.45. Det skal I lige være opmærksom på, at det er sådan en tidsplan, der gælder 17.00 B-finaler, 17.45 for A-finalerne. Bagmandspladsen, den er 11.15, får jeg ved til aftens finaler i Møllersnegl, altså afmandspladsen 11.15 til aftens finaler. Og vi er så småt ved at være klar, men jeg vil rigtig gerne have jer ude her, hvis I er med til at få de her svømmer rigtig godt ind, så rigtig godt imod. Det næste heat her er løb 42.50 meter frisvømning. Det er altså det sidste heat her for
formiddagens afsnit for det indledende afsnit i dag. Tusind mange gange tak for et rigtig fedt indledende afsnit. Der er i hvert fald langt i kærkommen til, at vi skal have en rigtig god finale i aften her på tredje dag. Marius og Holbæk Svendtliv, kæmpe stort tillykke med den danske rekord.